Så i stedet for, at hun var begyndt på arbejde, så er hun på længe sin barn. Men har de pasningsgaranti, fordi så er det kommunen, der skal gå ind og dække den ekstra tid, hun skal blive hjemme? Jamen det gør de så set også, så får de så hun får bare for sin barselsforlænge. Ja, det er da også meget godt så. Ja, jo, det er sgu da sundt på tegn, at komme ud. Altså det er sådan lidt, der er nogen, der faktisk foretrækker først at sende deres børn i dagpasningssituation. Vi kan meget godt lide at slippe af med Adrian, men det er så bare også. Ja, men han trænger altså også til men andre børn. Det gør han. Men altså, hvad fanden? Det kan man jo også selv lidt gøre, jo. Altså man kan jo f.eks. tage til sundhedsplejerskerne, så åbne hus, og har dem og sådan nogle ting til andre arrangementer. Jeg ved ikke, hun har en mødergruppe også. Jo, det er jo. Men så. Jamen ok, jeg kan også godt sige, det er også på plads, hvis det. Og hvis det er en, der er blevet fyret, jo. Men det er nok været nok altid, hun bliver fyret. Ja, hvis hun decideret er blevet fyret, og ikke bare, det er ikke bare fordi, de har for mange og nedskæringer og sådan noget. Ja, så vil jeg godt forstå det.